sådan 10 år 9. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tænkte på at hoppe i bad. Jeg småfryser og sådan noget. Jeg følte mig forkølet, og jeg har nok været forkølet. Så altså, det er ikke det mest spændende liv, jeg har, men altså, jeg har også tænkt på, hvad det er. Hvad er for en? Jeg er en ældre mand på en lav 40, så jeg er på en lav mand. En gammel, ikke en lav mand. Jeg er en gammel mand på 40's funktion. Så. Jeg er ikke en eller anden rig rockstjerne, eller et eller andet sådan en friværdimillionær, der har boet gratis hele livet, der har masser af millioner i værdi i mit hus, så jeg bare kan låne til 1% rente eller sådan noget. Nej, hvis man har boet mange år, 20-30 år i et hus, der er stadig flere 100%, så kan man gå ned i banken og låne penge nærmest til 2% i rente eller sådan noget. Så kan man så bare låne penge til et eller andet, til et svævefly eller noget andet. Så nu solen er gået op her. Så der er heller ikke noget galt i at have boet gratis sidste 20-30 år. Sådan noget. Det er jo kun godt, der er nogen, der har mange penge, for det er jo med til at holde omsætningen op jo i butikker og restauranter og lave beskæftigelse og sådan noget. Nej, der er mange, så mange mennesker i Danmark, der har penge, er jo med til at og skabe job til alle de andre, der skal rundt og arbejde til 150 kroner i time jo, i butikker og sådan noget. De går rundt og bruger deres friværdipenge. De køber alle mulige tossede ting. Jo, dyre køkkener og biler og havegrill. Weber havegrill og masser af dyre møbler og sådan nogle ting. Jeg ved ikke, hvad de går og bruger penge på. Så spiser de, rejser de meget, så rejser de selvfølgelig. De rejser, går ud og spiser og køber tøj og sådan noget. Så jeg kunne tænke på at lige gå i bad. Så får jeg et varmt bad, så jeg er helt proppet, som om jeg har spist 2 kilo kartofler i går eller sådan noget. Jeg har så spist det der kartofler i går, det gjorde jeg. Kartoffelpølser og så popcorn. Så er jeg så helt nærmest forstoppet. Så jeg vil gå i bad, og så kan jeg gå hjem igen. Så lige her den her morgen, det er ikke så sjovt at være John, synes jeg. Det sidste kunne vi lige gemme det her cola til at være i bad. Så vi lige drikke her videre. Jeg skal også tænke på, hvem jeg er. Jeg er jo på 40's funktion. Jeg er en ældre mand på 40's funktion. Jeg vil stille min cola ind her. Og så pas på, at den ikke vælter ned. Må hellere stille det her op. Så det hele er en løn, skal godt finde på at falde ned. Så har vi dejlige cola. Så lad os gå bad. Ikke barbere mig, så gå dejligt brusbad, og så gå til seng igen. Så får jeg skib underbukser også. Så jeg kan lige gøre på video, men når jeg kan være så god det. Jeg skal også lige huske, det er altså til YouTube. Det er altså ikke et OnlyFan eller noget andet. Man kan gerne have en røgn rundt og sådan. Jeg tror, man kan godt rende rundt i underbukser der. Det er jo virkelig mærkeligt at optage mig rundt bare med underbukser. Altså, skulle man gøre, som at vade rundt på en strand, eller man ligger og sover i en campingvogn eller sejlbåd og sådan. Så det ved jeg ikke, skal vi tage et par rene underbukser på. Så der bare sådan sker lidt i dag. Så, men om 14 dage kommer de der YouTube-penge, kommer jo 4.500, så det er jo rigtig godt jo. Så det kan jeg jo så glæde mig til. Om 14 dage kommer der 4.500, det er jo over dobbelt så meget, som der er kommet. Hvis der kun er kommet 1.700 kroner. Så jeg vil gå i seng.
Nej, jeg vil ikke gå i seng, jeg vil gå i bad. Så har jeg været vågen siden klokken 6, eller sådan noget. Lidt over 6. Jeg ved ikke, det er svært at finde ud af, fordi der er jo mørkt hele tiden. Så men jeg vil ikke gerne barbere mig. Så altså, der er ikke nogen grund til at gøre det værre, end det er. Jeg har altså stadig, jeg har en fast indkomst, jeg har en pension. Og jeg er også blevet YouTuber, og jeg har YouTube-penge. Jeg har fået YouTube-penge hver dag i mange år, 5 år eller så. Så alt det der gælder og sådan noget, det er jo min egen, det kan jeg jo takke mig selv for. Alt det der, de der kasker dit, men det startede 8 år siden. Dengang, hvor jeg var fuld tit og sådan noget. Også når man er fuld og sådan noget, når man drikker, så tager man så også nogle ekstra dumme chancer, også økonomisk jo. Hvis man har sådan et liv der, hvor man skider lidt på det hele og bare drikker sig skidefuld i weekenden og bare overtrækker sin bankkonto og sådan noget, så er man så også mere ligeglad og at man låner sgu bare 50.000. Hvis man er bare fuld og tit og sådan noget, så er man også overmodig økonomisk måske. Så tænker jeg, at vi låner sgu bare lige 50.000, og så tager vi byen her hele sommeren og har det sjovt, kører en masse bajer og sådan noget. Så det må jo da være med at gøre sådan noget. Altså nødt til at være fornuftig. Men det er det, hvis man er fuld 2 gange om ugen, der er så svært ved at være fornuftig med ens penge, og hvis man er fuld 2 gange om ugen. Altså har ikke noget med fornuft at gøre og tage til København og drikke 10.000 kroner op hver morgen eller sådan. Nej, jeg prøver at sige, at det er svært at have. Hvis man har en lille indkomst, det er svært at styre sin økonomi på en fornuftig måde. Hvis man er gået i byen 2 gange om ugen og drikker et stort beløb op, jo. Så jeg bliver nødt til at stoppe videoen, fordi jeg skal på toilettet, jeg skal op til videre.